krisen har vist, det er, at man er i stand til at kunne finde fælles positioner i forhold til sanktioner mod Rusland, men også at man nu er begyndt at kunne koordinere forsvarspolitik, sikkerhedspolitik, udenrigspolitik på en helt anden skala end tidligere. Man står meget, meget mere samlet, og det er blevet legitimt at kunne samarbejde, og man er blevet meget mere utilfreds med de folk, der ikke kan, eller de stater, der ikke kan samarbejde. Så derfor er der kommet sådan en fælles korpsånd i EU, som simpelthen gør, at samarbejdet er et helt andet sted i dag, end det var for bare et år siden. Det her, det kommer helt klart ukrainerne til gavn, fordi Ukraine bliver sådan et land, vi samarbejder med, fordi det bliver sådan en form for stedfortræder krig fra Vesten. Vi ved godt i dag, at det ikke kun er Ukraine, der handler om. Det her, det er også Vestens kamp. Og det her med, at vi har Ukraine, jamen det gør, at vi har en form for stødpude. Vi har et land, som så at sige, køber os tid i øjeblikket, og derfor gør vi alt, hvad vi kan for at hjælpe det. Samtidig med, at vi også begynder at se en forøgelse af den europæiske produktion på forsvars- og sikkerhedsområdet, sådan at vi også er klar om 5 til 10 år, der bliver vores tur.